Hej alle sammen, så skal vi i gang i en afsnit mere af Manta-projekt. Den her gang skal vi have fjernet undervandsblanding. Og der er mange måder at gøre det på. Jeg har valgt at bruge sådan en taggasbarre. Og den varmer man simpelthen bunden op med, sådan at tekstilen begynder at boble i det. Og derefter putter man noget petroleum på, eller dieselolie, og så lader det sidde et stykke tid. Så bliver det faktisk ret blødt, sådan et tekstil. Normalt skal man ikke gøre det her sådan lige, bare sådan lige. Men det kan man nu, når det har været varmet op og fået petroleum. Men det er godt at få af, fordi der er masser af overfladesrust alle mulige steder i bunden. Dem her holder her til benzinslanger og bremserør, dem laver jeg om til noget, der ikke er så tillokkende for rust. Nu her i dag, der kommer en af mine kammerater og hjælper med at skrave alt undervandsbehandling af. Og jeg tror ikke, han gider at være på YouTube. Når han har været der og fået alt undervandsbehandling skravet af, skal den smøres ind i motorrens eller noget andet affedtningssæbe, og så tur med håndsrensen. Og så er det bare i gang med rustarbejde. Det er nok noget af det mest træls ved sådan et bilprojekt, det er altid det rust. Men når det er så gammel en bil som det er, så var en af deres problemer, det var jo rust. De rustede jo væk, inden alt andet gik i stykker. Det er fordi, at de ikke var galvaniseret. Men det fandt de heldigvis på senere med biler, at de skulle være. Tingene vi bruger til at skrave undervandsbehandling af med, det er stemmejern og sparken. Det er meget manuelt arbejde, men det er også langt de billigste måde at gøre det på, fordi at man bruger kun tiden på det. Man kunne jo vælge at få bilen tørisblæst eller sodablæst eller sådan noget, men det koster mange penge. Jeg har fået pris på tørisblæsning, og det var 18.000 plus moms, så det blev ikke lige. Ham der skal male, han har god erfaring med at bare rense den helt af og eventuelt noget lakfjerner under bunden, og så skal han bare have noget godt grunder og noget godt gummihud og noget godt maling under bunden. Der skal det nok holde i mange år. Så er det en ny dag igen. I lørdags der fik mig og min kammerat renset bunden af for alt det der tekstyl, og tekstylen var ikke så slemt, men alt det der gummihud der er bundet sådan, man, det var godt nok slemt at få af. Vi varmede lidt, og så stemmejern, og så skrabte det af. Så nu ser den sådan her ud under bunden. Fokus. Det gider den ikke. Jo, så fokus. Men det er rart at få det der gummihud af. For man kan se her, hvor gummihuden har været, at rusten er bare har krybet ind under det alle steder. Så det bliver renset godt af. Og får den rigtige efterbehandling, så holder en bil i mange år. Men jeg kan se, at der skal have sat nye skærmkanter i, fordi at de ikke lavet det ordentligt. Indenunder der er sådan lidt må få, hvor meget skærmkant der er, sådan noget, inderskærmkant og sådan noget. Og det synes jeg, der skal være. Der er sådan en rusthul hernede, og jeg ser herinde i inderskærmen,
at han har skåret igennem en vingerstiver her. Og så er ikke engang givet at lugte på nogle dag. Det var bare lige sprøjt noget stiktyl henover. Skålene til fjederne bag skal jeg også pille af, fordi at del rust bag ved den. Det skal godt være, at jeg har opereret vangen lidt, men det må jeg se, når jeg kommer dertil. Lederskærmen foran, de er fine. De fejler ingenting. Og den her nede, den også fin. Ja, det er en lille bitte hul i der. Det er altid en skrammel at operere på, men det skal jo gøres. Det skal ikke være hul der. Det næste sker, det er at få bestilt plade hjem til vanger og paneler og skærmkante og skål tilbage til fjederne. Og så vil jeg begynde stille og roligt at svejse det i og vise det fremgangsmåden på nogle af tingene og sådan. Hvad nu jeg lige finder relevant. Jeg regner med, at vangerne foran, der filmer jeg det hele, fordi at det er et meget typisk problem på mandtagerne. Og det er jo rart nok for andre, når de står i samme situation, de skal skifte, at de har noget videomateriale, de kan kigge på. Det kunne jeg nemlig godt selv bruge. Så husk at like og subscribe. Det er helt godt ud.